bitte dann zu verwirren. Nein, Martin, det er det ikke. Du ved åbenbart ikke, at du har et barnebarn. Et barnebarn? Ja. En dreng. Louise efterlod sig en dreng. Jeg kan blive så gal, når jeg tænker på, at en fuldstændig fremmed knægt ganske roligt kan komme og snuppe en million af for næsen af mig, som i mange år troede, at min fremtid var sikret. Hvad siger du til en cykeltur i aften? Jeg er ked af dig, Anker, men det kan jeg desværre ikke. Jeg har lovet at køre en tur med Torben. Men en anden gang så... Lad mig give dig et godt råd. Hold dig fra den fyr. Kan de huske ham her? Shh. Det er lille Per. Og i dag ser han sådan ud. Du har taget nogle penge fra din onkels skrivebord. Penge? Hvad taler du om? Er der forsvundet penge? Og her står vi med tyvekoster. Ja, og dem har vi stjålet. Vil du øjeblikkeligt sætte dig op i vognen og køre med hjem? Jeg er for træt til at have mere vold med dig. Jeg må desværre løbe nu. Jeg har travlt. Med sol og sommer til dig og mig. Der er en ny tid på vej. Med nye glæder til dig og mig. Det er synd for dig, Martin. Men dit bedstefar er blevet syg. Syg? Han har fået en af sine slemme tilfælde. Åh, nej dog. De har lagt ham i seng, og jeg har ringet efter doktoren. Hov, hvor tror du, du skal hen? Ind til min bedstefar, vær venlig at flytte dig fra den dør. Du bliver her, er du med på den? Gå så væk fra den dør, jeg vil ind, jeg skal ind!